Jeg viser nu, hvordan jeg beskærer et af mine billeder i min Google Plus-konto. Jeg vælger billedet og vælger redigere billedet. Billedet her stammer fra et foreningsmøde på Låsby Kro for et par uger siden. Og lad os nu sige, at jeg vil fokusere lidt i billedet og måske skære et par af personerne væk. Når først Google Plus er klar til at redigere, så kan jeg nu gå ind og vælge beskær. Og hernede der får jeg at vide, at billedet originalt er 2048 pixel. Det er taget med min mobiltelefon. Og nu her, hvor jeg har valgt beskær, får jeg foreslået et udsnit. Det kan jeg ikke rigtig bruge til noget. Jeg skal selv ind og manipulere med det. Så jeg går væk fra ingen begrænsninger i min beskæringsudsnits størrelsesforhold, og så vælger jeg originale proportioner, fordi jeg ikke er interesseret i at ændre billedets originale bredde højde forhold. Ikke i det her tilfælde i hvert fald. Nu kan jeg så flytte rundt med den her foreslåede udskæring. Den er ikke stor nok, så jeg gør den lidt større. Og man kan se, når man trækker i hjørnet her, at den beholder proportionerne, fordi det har jeg bedt om. Lad os nu sige, at vi vil beskære billedet, sådan så kvinden yderst til venstre ikke længere er med. Jeg får nu at vide heroppe, at den faktiske størrelse af min nye beskæring er 1727 pixels. Og jeg kan nu sige anvend, og så har jeg beskåret billedet og fået kvinden yderst til venstre væk. Jeg kunne også have valgt at lave en anden type beskæring, fortryd, hvor vi gik ind og i stedet for valgte en firkant. Det kunne fx være relevant, hvis det var et billede, der skulle beskæres til brug på en Facebook-væg, hvor det skal ud at være, helst skal være kvadratisk. Og der kan jeg så igen her placere det og også ændre i størrelsen, men proportionerne vil blive ved med at være kvadratiske. Og der ville det så se nogenlunde sådan her ud anvendt, og så har jeg så beskåret billedet, der har fået en firkant. I begge tilfælde kan jeg nu gemme billedet, og så være færdig med den del af min billedbehandling.